Jeg vil præsentere en billedbog. En billedbog, som handler om Cornelius, der bor langt mod nord. Det står med versaler i billedbogsteksten, og L'et i langt mod nord er et unsial. Cornelius er en gammel mand, der ser livet passere revy, symbolsk i form af hurtigrutens færger. Han er selv blevet en turistattraktion, et kuriosum i sin alderdom. Han bor i et hus mellem fjellene og havet, og temaerne i fortællingen er længsel, livets gang og forsoning. Billedbogen hedder Den gamle mand og hvalen. Den er skrevet og illustreret af Stian Hole, der laver sine billedsider med tegninger og photoshoppede artefakter, så det bliver et samlet udtryk. Den prisbelønnede og kendte forfatter Naja Maria Aidt har oversat, og jeg vil nu kort kommentere nogle udvalgte opslag, 8 i alt. Først dog en præsentation af omslagets forside og for- og bagsats. Omslagets forside viser Cornelius i sit arbejde med at redde hvalen og dermed redde sig selv. Begge er de konkret og symbolsk ru, skællede og salte, som der står i teksten. For- og bagsats er en regnskabsbog, der viser livets regnskab, som skrives op i kredit og debet. Nogen skylder en noget, og man skylder nogen noget. Cornelius er ved at lave sit slutregnskab, og derfor er det meget illustrativt med denne for- og bagsats. Der er også afbildet en artefakt på for- og bagsatsen i form af en gammel slidt medalje. Cornelius er hædret og påskønnet for meget i livet, som der står på medaljen. For- og bagsats viser også den monotoni, der er i Cornelius' liv nu. Dage, måneder, år gentager sig i den samme cykliske trummerum. Første opslag viser en ikonotekst, hvor billede og tekst stort set siger det samme, men også udvider betydningen af hinanden. I teksten står for eksempel, at Cornelius spejder og skimter, og på billedet kan man se ham gøre det. Med Cornelius' synsvinkel i teksten står der, at brugeren nok også gør det samme. Det iturevne foto af torvet, hvor splejsningen er gået op, symboliserer bruddet og konflikten mellem brødrene. På billedet er Cornelius forsynet med de 3 attributter, medaljer, kat og pen. Katten Træs giver som symbol et varsel om, at der også er noget feminint på spil, og pennen, at der er noget nedfældet i hukommelsen, men også at et nyt kapitel kan skrives. Andet opslag. Billedet til højre viser, hvordan tiden næsten står stille på den måde, at alt i Cornelius' alderdom er gentagelse og tryghed, stilstand uden nye udfordringer. Til venstre, adskilt af sømandstoget, står teksten, hvis baggrund både signalerer tandhjul for et gammeldags ur og soltegn for temperaturen. I teksten fortælles det, at Cornelius er gået fra uret, fremdriften i livet, til at tage temperaturen på sindstilstanden i alderdommen. Fjerde opslag. Her kommer forklaringen på konflikten og bruddet mellem de 2 brødre. Ikonoteksten viser bruddet i et bagudsyn. Som teksten viser artefakterne det. Træskoene er forladte, bruddet står præntet i hukommelsen, dørene er lukket og nøglerne er rustnede. Skakspillets muligheder er brugt, skakspillet er væltet. Brødreforholdet er krakeleret som i det gamle foto, og der har været en kvinde involveret. Både kvinden og katten, som er livets feminine side, ser ud på læseren, uden anden tilkendegivelse end, at de er til. Og der er mere endnu at gå på symboljagt efter i det her opslag. Femte opslag viser det cykliske, hvor udviklingen er gået i stå på grund af gentagelser, rutiner, stilstand, med den skønhed, der kan være i hver årstid. 8. opslag. Her er vendepunktet. Cornelius må den dag som en mand gå alene ud for at møde sig selv i form af en strandet hval. Han skal møde sig selv uden nogen støtte af den kvindelige side i form af Træs. I teksten står der, at Træs ikke vil med,
og på billedet ses Cornelius alene. Han møder havets hjerte, og processen med en aktiv sorgbearbejdning starter nu, for Cornelius er ensom. Både Val og Cornelius er berørt af at sidde fast. Hovederne og et tårerfuldt øje er dominerende. Tænksomhed og følelser er i spil i den krævende proces. Teksten understreger det med gentagelser og synonymer. Der er tegninger, som viser en ørn og en indkøbsvogn. Der er magtspil og mange varer i form af erindringer, der er hentet hjem til gemmerne. Og det er et kæmpestort redningsarbejde at tage fat på for Cornelius, der skal redde sig selv, inden livet slutter. 10. opslag viser netop det enorme bearbejdningsarbejde. Teksten beretter om de høje fjelde, hvor Cornelius er lille. Alle sanser skal i spil. Det er udmattende. I overført betydning er der brug for både kuffert og stige, mens fortiden fortoner sig. Det vises ved tekstens baggrund med den gamle slørede håndskrift. 13. opslag. Cornelius er afbildet i en pastelfarvet grøn eng. Teksten er på pastelfarvet blå baggrund som en himmel. Håb repræsenteret ved den grønne farve. Drømme repræsenteret ved den blå farve. Cornelius er på tredje dagen, som i et eventyr, nået frem til de gode erindringer i form af minder og billeder, der relateres til broren. Her understøtter og udvider tekst og billede meget hinanden. Læg mærke til untialet D med et anker. Redningen venter forude for Cornelius. 18. opslag. Med intertekstuel reference til Bibelen sker forsoningen på den 7. dag. Arbejdet er gjort. Forsoningen kan indtræde som resultat af de 6 foregående dages arbejde, hvor brødrene har mødt hinanden igen. Det store billede viser de 2 brødre, med hovedpersonen Cornelius i forgrunden. Cornelius ser fremad. I baggrunden morgenlyset, solen stråler, en ny begyndelse for brødrene. På tekstsiden er der symboltegninger. Ankeret for håbet om fremtiden for Cornelius og Cornelius' forhold til broren. Jesus-monogrammet for det kristne budskab om tilgivelse. Håndtrykket for den maskuline aftale og respekt mellem lige mænd. Her brødrene. Sømandstatoveringen for det mærke, som det feminine har sat, og mindesmærket over Cornelius og hans nærmest magtfulde og kongelige bedrift i form af en billedreference til den store nordiske bygherre, kong Christian den 4. Omslagets bagside viser Valens bagende, katten, der netop er sprunget fra Cornelius' projekt, og en tekst, der kort fortæller om Cornelius' monotone liv. 3 prikker antyder, at det brydes der op i fortællingen. Desuden er der en kort præsentation af Stian Hole. Jeg har gjort brug af dette symbolleksikon undervejs i arbejdet. Denne præsentation med præsi og screencast er produceret af Hanne Skriver, pædagogisk konsulent via CFU i august 2016.